Hvem bliver vinderen i en kamp mellem en hel masse biler? Eller Jumbo Jazz fra Garden of Banban? Jeg finder ud af i dag i Biler vs. Jumbo Jazz i Garden of Banban. Ja, jeg er klar til at smadre en masse biler. Kom og få nogle klap. Og vi er klar til at smadre en masse biler ind i Jumbo Jaws, og jeg synes bare, vi skal starte med en grøn en. Så kan det være, at han slet ikke slår den, fordi han er jo selv grøn, ikke også Jumbo Jaws? Og mens vi bakker, så vi kan få godt med fart på her, så kan du skynde dig at like den her video, og se om du måske også kan nå at subscribe en gang, men... Nope. Ej, okay, vi nåede overhovedet slet ikke at flyve ind i ham. Den første bil blev i hvert fald fuldstændig smadret. Åh, prøv lige at se sådan en lille bitte hul. Vi fyrede så meget igennem væggen, at der knap nok kom et hul. Jumbo Jaws er stærk. Men spis dine grøntsager, så bliver du lige så stærk som mig. Okay, så hvis vi måske lige tager noget med noget rødt, ligesom Banban faktisk er, så kan det være, at vi måske kan komme forbi Jumbo Jaws. Og der er stadig tid, for vi er endnu ikke nået at ramme Jumbo Jaws endnu, så kan du nå at like og subscribe, hvis du ikke allerede gjort det. Åh, der kom den! Vi fløj fuldstændig igennem ham. Ej, jeg kunne ellers godt have tænkt mig, at vi havde ramt ham op i tænderne, men vi fløj stadig lige igennem halsen her. Og jeg tror, det er nok af det, vi skal gå efter i dag, det er at... Kort hovedet Jumbo Jaws. Åh, det er så skidt. Det var ikke Banban. Jeg tror jeg ikke slå ham, fordi jeg troede, det røde var Banban. Op med humøret, Jumbo Jaws. Vi har et helt hoved, vi skal have kortet af. Og jeg tror ikke, det bliver muligt at snyde... Okay, ja, nope. Snyde ham endnu en gang. Godt nok var det der en gul bil, men altså, det kunne jo være, at vi lige kunne få lov til at komme hurtigt igennem. Men, Jumbo Jaws. Ja, hvad er du? Hvis jeg nu lover at spise min grøntsager, kan jeg så lige få lov til at køre mindst én bil igennem dig? Ja, grøntsager, de smager godt. Så bliver man stærk, ligesom Jumbo Jaws. Ja, det lover jeg. Verdens ældste trick. Vi tager bare den største bil, vi overhovedet har, og ser, om vi kan besejre ham i et enkelt move. Det her bliver den korteste biler versus video nogensinde, fordi vi... ups, jeg kom til bag ind i Jeep'en. Er du okay, Jeep? Okay, Jeep'en har det næsten bedre, end hele den her kæmpe guldvogn har. Fordi hele den her video, den kommer til at afslutte lige nu, når vi flyver ind i halsen på Jumbo Jaws, og... Okay, nej, jeg skulle bruge den der... Den er helt væk. Jeg kan ikke komme ud. Ja, farvel. Men prøv lige at se et hul, vi fik lavet i Jumbo Jaws her. Hold da op, mand. Og vi fik også, han har fået en lille smule skoldkopper rundt omkring. Så skal vi bare have en til stor bil til at flyve ind igennem der. Og hvad kan vi finde på at tage til den del? Hvad med den her? Den fylder en hel masse. Den kunne være rigtig god til lige at choppe resten af hovedet af. Det bliver da umuligt. No problem. Here we go. Okay. Der blev vi fuldstændig mast. Igen. Det var kun én gang. Jeg lovede det kun én gang. Nu får du ikke lov til mere, mand. Jeg lovede det. Det gør ondt. Så skal vi finde ud af, hvordan vi ellers kan... Hvordan kan vi komme forbi de der kæmpe hænder, han står og klapper med der, mand? Kan vi så have sådan en lille, bitte radiobil, der flyver ned under måske? Så vi bliver til at... prøv at se. Han er klar med radiobilerne, men hvis vi... Der, og så flyver vi afsted, og så... Ej. Okay, radiobilen, den var ikke rigtig brugbar. Men prøv lige at se, hans hånd er lige foran rampen. Vi kan jo ikke flyve under eller noget som helst, mand. Han kan bare smadre os fuldstændig. Og de her, prøv at, vi kan ikke engang... Nej, prøv at se, de er fuldstændig... Der var du lige ved at tæve mig der, bam. Sorry. Jeg skal nok lade være med at slå på dig. Også selvom dine hænder er basically udødelige. Men vent lidt. Banban, han arbejder jo i en kindergarten, gør han ikke? Altså en børnehave. Så en masse is kunne vi sikkert snyde ham med. Okay, Josh, jeg ringer lige efter isbilen, okay? Isbilen? Okay. Så skal vi se, om vi kan få snydt ham her. Here we go med isbilen. Han fangede os fuldstændig. Vi blev fanget i knytnæverne, eller i hænderne af Jumbo Jaws. Oh my god. Okay, vil du ikke have is, eller hvad? Jumbo Jaws vil kun have grøntsager, så han bliver stor og stærk. Okay, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men har vi overhovedet nogle biler her med grøntsager, eller andet? Måske, vi kan måske sige, der er grøntsager inde i den der hvide varevogn, eller... fiskevarevogn. Ja, fisk er måske ikke lige grøntsager, men det er stadig sundt. Og Josh, jeg kommer lige med nogle fisk her, ikke også? Du ved, det er næsten lige så sundt som grøntsager, ikke? Så bliver man stor og stærk, hvis det er, man spiser alle sine fisk og sådan noget. Ja, jeg spiser
Spis. Vi skal ind i munden, bro. Okay, vent, jeg bliver faktisk nødt til at parkere den, fordi den sidder fuldstændig fast. Fisk er okay. Det går lidt for vand i tænderne. Så skal vi bare endnu flere fiskebiler. Prøv, vi flytter lige den her en gang, fordi... okay, den var rigtig dårlig til at bremse. Bagved er der en fiskebil mere, som vi kan parkere endnu længere ind i munden på Josh. Er du klar, Josh? Her kommer der endnu mere fisk. Det er sushi. Der røg en tand mere i hvert fald. Sådan der. Okay, måske lidt problematisk, at de bliver parkeret derinde, men hey, Josh, bliv endelig hængende der, fordi der er rigtig mange fisk inde i... Den her lastvogn lige her, er der rigtig mange fisk inde i, Josh. Så nu skal du bare gøre dig rigtig klar til at få rigtig mange fisk. Og vi gør os klar til at flyve ind i ham og flække så meget af som overhovedet muligt. Måske kan vi... Måske skulle vi også tage at gå efter armene. Uanset hvad, vi skal have okay. Jeg tror ikke, han hoppede helt på den der. Jeg vil ikke have nogen fisk på den bil der. Jeg vil have fisk og grøntsager. Giv mig fisk og grøntsager. Okay, jobbet. 100%, jeg lover dig, der er grøntsager ind i den her hvide varevogn her. Den kommer direkte fra grønthandleren, fra grøntorvet og det hele. Jeg har været ned og købt æbler og pærer og det hele og tomater. Det er frugter, jeg primært sagde. Vi har købt grøntsager. Agurker. Ja, skriv lige alle de grøntsager, jeg kender ned i beskrivelsen, så jeg lige har en chance her, mand. Jeg skal bruge noget hjælp her. Okay. Ja. Vi fik ramt igennem med den her varevogn. Vi fik skubbet den ene af i fiskebilerne længe. Men hvor blev en anden fiskebil af? Faldt den bare ned? Jeg ved ikke, hvor den... Er begge fiskebiler herinde, eller at en af dem der er måske faldet ned eller et eller andet? Den her cementvogn er fyldt af... Ikke cement, men heller ikke fisk, nej. Af grøntsager... Nej. Jeg havde glemt, at cementvognen altid vælter. Men kan jeg styre... Nej! Jeg havde ellers lige tænkt, at cementvogn var rigtig god en, men jeg havde ikke glemt, hvor dårligt den var til at køre. Men vent. Jumbo Josh æder jo. Jeg ved ikke helt, om han æder. Det er en lille smule hyggeligt, men lige nu, så gør vi os klar her. Så kører vi fuld smadret med skolebussen ind i gennem hovedet på ham. Det var faktisk et udmærket forsøg, vi fik der. Vi kan få resten af hovedet af, muligvis. Men det skal vi naturligvis gå efter. Vi har den seje skolebus. Vi har det med ilden på. Og hvis vi får linet den op her og får gjort den klar, så har vi en stor chance. Prøv at høre, det piper. Det piper, fordi den bakker. Så den gør klar til, at vi kan line op herude i siden. Jeg ramte et eller andet. Okay, vi fløj bare direkte ind i munden på Josh. Og han åd hele skolebussen. Og han har stort set kun... vi fik en lille smule tænder på overmunden af her på ham der. Vi har ikke flere skolebusser, mand. Okay, vi tager den her skolebus, fordi... Eller, det er ikke helt en skolebus. Det er en cool bus, ikke også? Og de store, brede busser er altid gode til at få kottet så meget af som overhovedet muligt. Se der. Det er jo perfekt lined up, men... Okay, vi ramte armen. Vi ramte armen, som er rimelig solid. Og det er meningen, vi skal ramme ind over armen. Det kan vi da gøre med den her bus i stedet for... Alright, here we go. Okay, jeg kører ind i et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Here we go. Vi kører bare ind i maven på ham i stedet. det er ligegyldigt. Ja. Men den her, jeg kørte væk før, den har jo missiler. Så skal vi ikke lige prøve at se, hvad der sker, hvis det er, vi fyrer og skyder et par... der var en kampvogn med sin lille tud i vejen der. Et par missiler afsted mod Josh. Okay, vi sigter lige midten der. What? So, oh my god! What the hell is going on here? Oh my god, altså en arm fløj fuldstændig af. Har vi fået løsnet den ved at flyve ind i siden der, eller hvad skete der? What? What the hell? Hvor er din arm, Josh? Det regner lige nu med alt det gule stads, fordi han bare kylede den afsted ud i den ene side der. Den er altså gone, den her arm der. Den er fuldstændig gone, og det lagger også af helvede til, fordi der er bare så meget over det hele. Og det har jeg ikke lige regnet med, at vi fik smadret armene af. Men nu hvor jeg ved, vi kan, så lad os lige prøve at få den anden arm af også i hvert fald. Lad os tage den her køretøj her. Sådan en lille Jeep her, så fighty. Jeg glemte at flytte den der anden missilvogn der. Okay, den var... kørt eddermame stærkt, den der, for den er også bare gone. Farvel, og vi gjorde knap nok noget skade på ham, mand. Okay, måske ikke en lille bitte Jeep på vognen eller et eller andet. Jeg burde altså virkelig tage at flytte den der vogn der. Okay, vi tager lige skovlen ned, så vi gør klar til, og så kan vi lige få flyttet den her vogn en gang. Ja, vi skal lige væk med dig. Du skal ikke... Nej, jeg skal bruge den. Okay, ja. Nå, det er ikke alligevel. Jeg vil i stedet have den her. Den er også meget bedre. Den kan jeg meget bedre lige en anden vogn. Den har en langt bedre skovl, den her. Langt bedre til at lige at flyve. Okay, ja, sådan der. Lad os så prøve lige at vippe lidt med armen, Josh. Sidder den stadig fast, den der arm? Ja, den er stadig good nok. Jeg tror, det er det der, vi mangler for fjernet. Og sådan et lille stykke der, som vi skal have fjernet, kan vi måske gøre med præcision med en motorcykel. Nej, det kan vi ikke.
kan vi ikke. Det kan vi ikke, motorcykel. Den er fuldstændig stykker. Til gengæld, politiet, de kan klare det hele. Kom så, så skal I ramme absolut knap nok noget som helst overhovedet, mand. Hey, jeg har først tænkt over nu, du ligner faktisk en vandmelon, Josh, men det grønne og det røde indeni. Men det er, det er jo ikke en grøntsag, det er en frugt. Godt, jeg er ked af det, hvis det bare det var din campingvogn. Men nu skal jeg altså lige hen og se, om jeg kan få fjernet det allersidste af armen her. Og så prøv lige at kaste mig. Okay, ja, den virker stadig fint, den arm der. Alright, nu skal vi altså... Den arm, den skal bare ned med nakken. Den skal helt... Ja, vi parkerer oven på armen. Det er nemlig det, vi gør. Sådan der. Så har vi parkeret en bus oven på armen. Hey, hvordan går det med armen, Josh? Okay, ja, det går... Okay, yes. Der er bussen, der bliver blevet fuldstændig smadret ned i jorden, og så spurgte jeg bare her. Men det ser ud til, at det er lidt svært at komme af med den arm, åbenbart. Er det her endnu en varevogn med grøntsager i? Jo, det kan vi da godt sige. Skal vi ikke sige det, der er Josh? Fordi nu kommer vi lige flyvende her. Det ramte ikke noget. Når vi skal have ryddet og tænke af vejen, så er det altid den her bil, vi tager. Og lige nu skal vi have ryddet en arm af Josh. Derfor så tager vi den her. Jeg liner den op. Jeg skal heller ikke have for meget fart på. Jeg skal heller ikke have for lidt fart på. Vi skal have det helt perfekte. Jeg tror, den er der. Det var i hvert fald. Kunne ikke have været bedre. Prøv at se, hvor smooth det var, vi fik den ind igennem der. Men armen, den sidder stadig fast. Vi skal have sprunget et eller andet i luften her. Og der kan vi jo naturligvis bruge en lastbil med propantank. Jeg skulle nødt til at flyve lige bare halvvejen igennem. Bum! Den eksploderer. Oh my god. Men var det nok? Var det nok til at rive armen med? Nej. Armen, den sidder der stadig. Okay. Rimelig holdbart, Josh, alligevel. Så lad os prøve en til, men lidt mere fart på den her gang, så vi rent faktisk kan komme op til armen og ikke kun ramme lige foran. Er det nok her? Nej, vi kommer jo slet ikke ned. Okay, vi springer bare hoften af i stedet for. Og du har lige tænkt dig at vinke og vise, at armen stadig virker helt fint. Ja, det er godt. Tredje gang er lykkens gang, er det alle siger til mig hver eneste gang, at jeg ikke kan lykkes det her. Boom, der må den da være der. Prøv at se. Der er der ingenting, der holder fast i. Den falder bare ned af sig selv. Den er helt gone. Det er simpelthen lykkedes. Jumbo Josh fra Garden of Ban er hermed besejret. Vinderne blev bilerne. Og kunne du godt tænke dig at se meget mere her fra mig værsing af, så synes jeg, du skal klikke på den video lige der. Så ses vi ind i den video. Og ellers, så på gensyn, og tak fordi du så med den her gang. Husk at like og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Men klik på den video lige der. Vi ses. Hej hej.